to get him. Vores lille dansevideo, og har du også lyst til at prøve lidt mere smooth swing and smile, så kan du købe ringene ind på vores shop dmskincare.dk eller kontakt mig på 51 51 01 25, så kan du komme ud og få en prøvetime, eller vi kan gå en tur med de her og få lidt mere instruktion.